Åh, for helvede, man. Jeg er lige blevet vågnet af... Eller vækket af... det der tårn, det der... Jeg tror på, at jorden går under på et andet tidspunkt. Jeg kan huske, hvad det er. Fuck, man. Jeg vil bare lige hurtigt sige noget. Her tidligere, da jeg tog hjem... der, hvad hedder det... satte jeg mig ind i taxaen, og så jeg har været så fuld... at jeg kommer til at sige min adresse hjem til... her, og så har han bare begyndt at køre jo. Så jeg tog taxa hele vejen fra København og her til Odense. Det koster altså... Det kostede 3.000 kroner. Fuck! Jeg er en idiot, mand. Altså, jeg har ikke, det er ikke fordi, jeg svømmer i penge på nogen som helst måde. Jeg kunne da heldigvis betale ham, ikke? Men det er fandme dumt, det er. Jeg synes, det var så pinligt, jeg ikke engang lyst til at sige det her på vloggen, mand. Ja, men jeg synes bare lige, at I skulle vide det. Ja, det er derfor, jeg aldrig drikker, fordi jeg kommer til at gøre sådan dumme ting, når jeg bliver sådan fuld. Og det brugte fucking så mange penge på fucking at komme hjem, mand. Ja, det må man lære det. Det var fucking dumt. Vi skal hente Freja her om et par timer fra vuggestuen. Jeg har det heldigvis fint nok. Jeg har kommet mærke lidt i hovedet. Men jeg tror også, det er så meget, at jeg ikke har haft søvn og sådan noget. Jeg har fået så meget søvn de sidste par dage, så... Jeg ligger lige og reagerer, og lige kommer ovenpå, og så ses vi lige om lidt igen. Hvor kæft, det er dumt, det der, mand. Jeg fortryder så meget, jeg drak så meget i går, mand, og alle de fucking penge, der blev skudt af. Men når vi glemmer det, det er taxalort der, og så tager vi over og henter Freja nu, og så skal vi have en hyggelig weekend. Jeg har det allerede fint nok. Jeg er lidt øre, jeg kan godt mærke, jeg har været sent op og sådan noget, men ellers er jeg egentlig meget frisk. Jeg har lige fyldt frisk drikkedunk op, og så henter vi hende i vuggestuen nu. Og så skal vi herhjem. Så lad os få hentet hende. Vi skal ind og køre i bus, jo. Ja. Ja, den der deroppe. Kan du se den? Ja, bus. Ja, bus. Kan du? Ja, den er der. Så, så. Klap på den. Så er vi kommet af bussen. Kæft, det er koldt. Nu skal vi bare hjem i varmen, og så skal vi have noget mad. Jeg er sulten i hvert fald. Klokken den er lidt over 4, 5 minutter over 4, så den er ikke så mange. Men lad os komme hjem nu, så er dukket der. Det er sindssygt tåget, men lad os komme hjem over. F, hvor jeg er produktiv, mand. Freja, hun sover nu. Klokken den er 20 minutter over 9. Og jeg har lige siddet og redigeret en video, der skal op nu her til Benjamin. Og så skal jeg til at begynde at kigge lidt på det serie der. Jeg har lige en anden video, jeg lige skal redigere der til ham. Men ellers så skal jeg kigge på det serie, vi har været filmet og sådan noget. Det skal jeg nemlig selv redigere også. Det glæder mig til at begynde på. Men jeg skal lige have det færdigt, som jeg skal have styr på til i dag. Det er det vigtigste i hvert fald. Så jeg sidder bare og redigerer lige nu, og stadig sådan, jeg er ikke ondt nogen steder, eller sådan, du ved, jeg er ikke tømmermænd eller noget, jeg har bare sådan lidt, som min arm er gået lidt af led og sådan noget, men ellers er det fint nok. Og klokken den er ved at være 1, og jeg vil, eller den er 20 minutter i 1, jeg vil få redigeret vloggen her, og så vil jeg hoppe i seng, fordi at, ja, vi skal tidligt, eller ikke tidligt, fra jeg må noget tidligt, jeg vil ikke rigtig bare sove videre, når hun er på hul. Så jeg vil få redigeret, og så vil jeg hoppe i seng. Jeg har bare siddet og redigeret videoer for Benjamin. Og det er fint nok, det fik jeg gjort. Den sidste er på vej ud nu. Og så, ja, jeg finder ud af, hvad vi skal i morgen. Men tak fordi I så med på den her lille korte vlog. Og så ses vi i morgen. Hej hej.